Og så vipper du med benene. Hold den ene arm over brystet ved hjælp af den anden. Det er udstrækning af, ja. Så er der sælungen på begge leder bagefter. Bagefter det så er knæhasstrukturen. Knæhasstruktur plus balletdanser til begge. Plus på begge sider med balletdanser. Og den anden vej, ja. Og fremad også. Den kunne man ikke se på siden af. Yes, kommer krigeren. Gør den på siden. Og op og stræk. Var det ikke? Nå, okay, det kan jeg gå bagefter. Og så spagat og split bagefter. Og så spagat og split. Hvor er det der skal man lige gøre? Ej, det er fint, du behøver ikke kunne finde ud af det. Folk har mest noget sagt nu.